Jeg tror, vi skal tage den hårde vej for at være sikker på at være helt oppe. Her faldt Aarhus-meteoritten, meteorstenen, den 2. oktober 1951 kl. 18.15. Jeg har taget en afstøbning med her, og så kan vi jo så se, om det passer. Ikke helt, men næsten. Den skal nok vendes om. Og passer den helt fint. Hvis vi kigger på sådan nogle meteorstene, så stammer de fra de første, kan man sige, urplaneter, urobjekter, der blev dannet lige efter, at solsystemet blev dannet. Og det er 4,6 milliarder år siden. Så vi holder, når vi holder en meteorsten i hånden, så holder vi en stump af de første primitive planeter, som blev dannet i vores solsystem. Meteoritterne er stort set uforandrede fra før jorden for eksempel blev dannet. Og det vil sige, at de processer, som vi ikke helt kender endnu, hvorfor ser jorden præcis ud, som den gør? Hvorfor er grundstoffordelingen den, som den nu er i solsystemet? Der er masser af gasarter langt væk fra solen og tunge grundstoffer tæt indenved. Det vil vi jo selvfølgelig gerne forklare, og der kan meteoritterne hjælpe os på vej til det. De her meteorsten bevæger sig rundt i baner. Nogle af dem følger med i samme bane som jorden, nogle kommer i helt andre ellipseformede baner, og endelig er der også nogen, der bevæger sig helt modsat. Og så bremser den på grund af den enorme luftmodstand. Så bremses den op og går fra en hastighed på måske 200.000 km i timen til at blive stort set stoppet helt op. Og hvis den falder ned på jorden, inden den er brændt op, så har man altså en stump fra sådan en sten, som er kommet ind i atmosfæren. Nu har vi snakket meget her om Aarhus-meteoritten, som er en stenmeteorit. Men dem, der findes mest af, det er jernmeteoritter. Jeg har en her, som faldt i 1948 over i det aller østligste Rusland, over på den halvø, der hedder Sakhalin. Og det er en jernmeteorit. Jeg har en magnet i hånden her. Ved I, hvad et stjerneskud er? Ja. Jeg har et i lommen. Ej. Det må man gerne røre ved. Så kan I fortælle derhjemme og fortælle de andre, at I har fået lov til at røre ved et stjerneskud. Hvis I prøver at snuse til fingrene, så kan I måske lugte, de lugter lidt af metal eller lidt af blod. Fordi blod lugter af jern. Og den her, den er lavet af jern. Men er det bare noget jern ud fra rummet? Det er bare jern ud fra rummet, ja. Men jern ud fra rummet er også noget, der kan fortælle os, hvor vi alle sammen kommer fra. Aarhus-meteoriten er bare en lille knaldhætte i forhold til det, der skete den 15. februar i år. Der blev set en meget stor meteor, som passerede ved Chelyabinsk over i Rusland. Aarhus-meteoritterne vejede de to stumper, vi har bevaret, henholdsvis godt 300 gram og godt 400 gram. Den meteor, som forårsagede bravene derovre ved Chelyabinsk, har vejet op mod 10.000 tons. Der er fundet nogle få, et halvt hundrede småstumper, ganske små stykker, og nogle af dem er blevet analyseret, og det viser sig, at det er en stenmeteorit med en lille smule jern i. Og det var også det, vi forventer, fordi de fleste af dem, der bliver set falde, det er stenmeteoritter. Men om der så er faldet meget mere, som ikke er fundet endnu, om det meste er fordampet væk, det er lidt tvivlsomt, fordi den nu har været så stor. Eller, hvad jeg synes, der er spændende også, om den har slået smut i atmosfæren, og hovedmassen er fortsat ud i verdensrummet. Det ved vi ikke endnu, men det er der folk, der sidder og regner på. Hvis en sten faktisk ikke har en bane, hvor den drejer lige ned på jorden, men for eksempel bevæger sig i en bane, hvor den lige passerer den her vej, så kan den ramme den ydre del af atmosfæren, uden at blive bremset nok til, at den faktisk falder ned. Og dens fart kan være så stor, at den kun lige slår et smut ind i jordens atmosfære og forlader atmosfæren igen. Så ser vi kun sådan et glødende spor af jordens atmosfære på den her del af banen, og så forlader stenen jorden igen. Og det sker, at stenen faktisk går i stykker under den her bane, og de mindste dele kan så faktisk godt blive stoppet og falde ned, mens den største del af klumpen kan fortsætte videre. Statistisk set, så ligger der altså ude i det danske landskab flere hundrede meteoritter. Vi får også tit beretninger om folk, der har set noget på himlen, noget som måske kan være faldet ned, men det er hamrende svært at finde dem. Vi kender 5 danske meteoritter, og vi ved altså, at der ligger flere hundrede ude i landskabet, så det er bare om at komme ud og lede. Det står ligesom, det er en gravsten.